Velkommen til din nye netbook, Lenovo S10. Noget af det første, du skal gøre, når du er logget ind, og computeren den er kommet op at køre, det er, at du skal lige tjekke dit antivirusprogram, om det kører. Og det gør man ved at klikke nede i højre bundlinje, og klikke på pilen, som er her. Så åbner der sig en lille boks med alle de ikoner, som kører på computeren i øjeblikket. Og den, der angiver antivirusprogrammet, det er det gule skjold, som er lige her. Hvis der er et udråbstegn eller et andet tegn oven på skjoldet, så tyder det på, at antivirusprogrammet skal opdateres. Så hvis der er et udråbstegn eller et andet symbol, så højre klikker man lige på det, trykker på åbn antivirusprogram, og så kan man så se, at det her system, det trænger ikke til at blive opdateret. Og det står der også heroppe, markeret med grøn flueben. Men ellers, hvis det gør, så klikker man på Live Update. Og så begynder programmet selv at gå alle systemerne igennem og lige tjekke, om der er nogle opdateringer klar. Og man lader den bare stå og køre. Og hvis den kommer og siger, at der er opdateringer, så klikker man selvfølgelig på Update. Og så opdaterer den systemet helt automatisk. Nu siger den så, at sessionen er complete, og så lukker den selv ned for det.